Det kræver resolut handling. For det første, alle mink i Danmark skal aflives. Kriminelle er bare født i en cell. Er taget til fang for der penge i min pels. Jeg æder det mad som ingen andre vil æde. Og nu er det mig der er den nye smittekæde. Hvis jeg bare er tøj for dig, hvad tror du du er for mig? Hvis jeg satte en kæde på dig, hvad vil du så tænke mig? Hvis jeg bare er tøj for dig, hvad tror du du er for mig? Jeg satte en kæde på dig. Hvad vil du så tænke om mig? Mette Frederiksen, du har gjort det som ingen har gjort. Mette Frederiksen, nu er jeg fri for det bord hvor jeg bor. Mette Frederiksen, jeg så dem tage min søster og bror. Mette Frederiksen, mit bror var for lille og Risse for stor. Jeg vil bare være fri som de fulde for oven. Men jeg løber cirkler fra aften til morgen. Det stresser min hjerne, når de kommer med vognen. Jeg tror, jeg skal dø, når de kommer med vognen. Hvis jeg bare er tøj for dig, hvad tror du, du er for mig? Hvis jeg satte en kæde på dig, hvad vil du så tænke om mig? Hvis jeg bare er tøj for dig, hvad tror du, du er for mig? Hvis jeg satte en kæde på dig, hvad vil du så tænke om mig? Mette Frederiksen, du har gjort det, som ingen har gjort. Hvor jeg bor, Mette Frederiksen. Jeg så dem tage af min søster og bror. Mette Frederiksen. Mit bror var for lille og Risse for stor. Jeg tror der findes nogen derude, der ikke bare ser mig som deres klud. Du har gjort det som ingen har gjort. Mette Frederiksen, nu er jeg fri for det bord hvor jeg bor. Mette Frederiksen, jeg så dem tage af min søster og bror. Mette Frederiksen, mit bord var for lille og Risse for stor.